Jamen, så er jeg her igen i YouTube. Så er jeg simpelthen her igen på min YouTube-channel, Poul Jørgensen. Hvis I er nye, så husk lige gå ned og trykke på subscribe, og husk nu på klokken, så I får fut besked, når der kommer en ny video op. Igen i dag er jeg over Sancho de Fredericia, hvor der holder en gammel styrvogn. Sidst det var, der var den ikke så havet, som den er nu. Men jeg kan også godt lide den position hernede. Nu løber jeg lige lidt for at få nummer 2. Fordi her har nemlig stået de gamle MR-tog. De har stået lige her. Indtil der så var nogle hundehoveder og nogle hero lusede og et par skidespræller. Socialdemokrater, hvad fuck det nu er. Lige valgt at sætte ild til dem. Der står heldigvis to op i Randers. Og så er der nogen, der er reddet, og nogen er sørget ud af hende. Og jeg har forhørt mig til, at dem, der var en, der købte noget for udlandet en dag. Næsten 40.000 kroner per styk. 40.000 kroner per styk. I skrotpræmie. Indtil der lige var nogle idioter, der sagde ja, hvad I nu er. Altså, det er jer, der laver graffiti. Hej, den anden, jeg sagde til. Hvor skal I sige det? Altså, jeg vil gerne sige penge. Jeg kan ikke lide graffiti. Men det er ånden, I kan lide det. Det er ånden. Men så skal I bare, huske, at der er nogen, der ikke kan lide det graffiti, I laver. Det er selvfølgelig ordentligt, I gør det. Men, ja, lidt ned over jo. Var det fra det rette mand, hvor ham der, hvad det hedder, Mikadette, eller hvad det hedder, der lavede den der, jeg fra Jylland og ikke fra København. Han havde de der rette mænd, fire på rette mænd, og så gav de, og så satte de med to hold, og så videre i Askeif. Fyre meget. Men der står simpelthen nogle godsvogne derovre, og derovre står der en gammel spisevogn, som stadig ikke er brug. Ikke lige pt. For Danmark er på en måde kun halvt lukket op, og ikke helt lukket op endnu. Hvor det der kan vide noget. Ellers står der nogle krantog derovre, og der står en gammel styrvogn, som jeg synes er flot. Jeg synes lige så, hvad klokken er. Jeg er snart siddet, fordi jeg har kun en lille bitte pause. Lille bitte pause til at lige at nyde udsigten af den dejlige sol. Og så bare lugten af hav, eller lugten af havn. Men prøv at tænke på alt den gamle materiale, der sidder her. Alt den træf, der har været her. Altså, så er det. Prøv lige at se på den. De ukrudt, der vokser her, de er jo faldet af de gamle togvogne, som er stået her, som har været en tur udlandet. Og så er det kommet her, og så er det regnet, så er de faldet ned. Og så er de simpelthen rodet op til mos, eller hvad det nu er. Hvordan ser du på det? Hvordan ser du på det? Jeg synes godt nok, at der var lidt mere skinnerne. Jeg bruger stadigvæk noget skinnerne her til havnen nede i, her i Fredericia. Men det synes jeg bare lige hurtigt, at jeg laver video her. Og så skal jeg videre igen. Det var lige det, jeg synes det. Men er herværks typerne? Den vogn var ikke så herre havet dengang. Og ja, hvis de laver en stand, altså I kommer alligevel af ødelæggende alligevel. What the fuck? Så men det var bare jeres liv. Det er jeres valg. Jeg har mit liv, jeg har min mening. I har selvfølgelig jeres mening af mig. Det skal jeg jo selvfølgelig respektere. Den hate I, den vrede jeg får, føler, når I siger rent for mig. Det er den vrede I har, når jeg siger. Få jer nu et fucking liv, i stedet for at lave graffiti på ting, I ikke må. Kun det sted, I må. At vi må gerne lave graffiti her. Nej, det må I ikke. Hvorfor tror I, de står inde bag hegnet, men alligevel kravler ind og brænder bag de hjemme af stedet? Få jer dog for fucking et liv, mand. Det var simpelthen sjovt, som jeg var. Vidste du det? Nå, jeg skal tilbage. Og så videre ud på arbejdsturen her lige en kort pause, så husk nu at like videoen, og husk at trykke på klokken, så I får besked, når der kommer en ny video. Tror lige, jeg lige hurtigt skal i smut, inden jeg sender en flot morgen, det kan jeg godt, næsten lige nu.